Hyggefis elsker jordbær, og nu kan du få en butifuld skoletaske, penalhus, bæltetaske eller endda et tabletcover med det helt nye design. Find det og meget andet på bedunner.dk. Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen tilbage til Planet Zoo, og hjertelig velkommen til tidlig julestemning, fordi nu er det altså lige begyndt at sne her i min zoologiske have. Det er lidt tid siden sidst, og jeg har simpelthen haft så travlt. Og det her med Planet Zoo, det tager lidt ekstra tid, men jeg elsker at lave det. Så derfor så skal vi altså fortsætte på vores zoologiske have i dag. Jeg ved ikke, om du har set de tidligere videoer i den her serie, men så kan vi da lige lave en lille rundvisning. Her der bor vores mega nuttede polarræve, og vi har sindssygt mange af dem. Det her det er Jørgen Preben. Prøv lige at se, hvor mange unger vi har fået, og den ene, eller flere, det ved jeg ikke. Der er nogle af dem, der er blå. Jeg glæder mig helt vildt meget til at se, hvordan de ser ud, når de er voksne. De har lige fået mad, de små pus. Prøv lige at se. Åh, den kan bare overhovedet ikke få nok mad, den skal bare have det hele. Åh, de har spist det hele. De er nogle sindssygt sultne ræve, dem her, og de er mega cute. Det var det. Så er der ikke mere mad. Så har vi selvfølgelig herover vores største og mest mægtige dyr. Det er elgen. Den er meget stor. Det er Svend ham her. Og det her, det er Anna, og hun forventer afkom. Og det her, det er Elsa. Hun forventer ikke afkom. Så det glæder vi os til, men det er først næste år, tror jeg. Men vi er i august måned, og det sneer. Hvad? September? Er det normalt? Sneer det i august måned i Nordamerika? Ja, det gør det vel nogle steder. Det sneer vel året rundt nogle steder. Og det her, det er vores bæver, og dem lavede vi altså i sidste episode. Og de fik sådan lidt sjovt habitat, fordi det blev super langt. Og indgangen til habitatet, der hvor dyrepasserne går ind, det er her inde i bjerget. Det er så cool. Og så har de simpelthen sådan en lang å, som de kan svømme i og have det dejligt i. Og de her bæver, dem skal vi altså have navngivet i dag, fordi I har selvfølgelig kommet med en masse gode bæverforslag. Eller bæver-navneforslag. Jamen, du sød dig der. Det er Selene, det skal hun ikke hedde. Skal vi lige finde ud af, hvad hun skal hedde? Hun skal hedde Bente Bæver. Jeg tænker, hun er sådan lidt alfamoren, er hun ikke? Hey, stop lige en halv. Ej, åbn lige munden igen. Jeg skulle lige se. Hun havde helt orange tænder. Bente, har du glemt at børste tænder? Ja, nu kan vi selvfølgelig ikke se noget som helst, for nu er det ved at blive nat. De er helt orange. Bente, der vil jeg altså lige insistere på, at det er en tur til tanddoktoren der. Puha, sig ikke noget rod. Så er der også en hund her. Nå, det er så hende, der er alfa. Okay. Jeg tænkte bare, Bente Bæver, hun var sådan lidt alfa-agtig. Der er nogen, der har foreslået, at en af de her bæver skal hedde Bæveduna, men det gider jeg simpelthen ikke finde mig i. Der er ikke nogen, der skal kalde mig en bæver. Så jeg har besluttet mig for, at den her, den skal hedde Regntosse. Også et super godt forslag, jeg har fået. Så er der en dreng her. Han skal naturligvis hedde Træknaver. Fordi det er jo lidt det, de gør, ikke? Bortset fra, at jeg tror altså ikke rigtigt, der er sket noget med den her, men det tæller nok ikke, når det ikke er en ydre barriere. Så knaver de nok ikke i den. Så væk med den. Lad os kigge herinde. Okay, der er en mere, og det er en han. Og den skal hedde Beverly. Blop. Også et super godt navneforslag. Så fik vi navngivet vores bæver, men vi skal selvfølgelig også have et nyt habitat i dag. Mindst et. Og i sidste episode, der kom jeg lidt til at love, at det måske skulle være pumaen i dag. Og det kunne da også godt være, at det skulle være pumaen. Fordi det er da lidt nogle seje dyr. Jeg har lidt en idé om, at jeg godt kunne tænke mig at prøve et habitat fra workshoppen i dag. I ved, workshoppen det er jo noget inde på Steam. Man kan gå ind på Steam, så kan man trykke på værksted. Og så kan man søge efter Planet Zoo, og så kommer simpelthen hele Planet Zoo-værkstedet frem. Og så kan man downloade ting til sit spil, som andre har bygget. Og andre mennesker er bare så sindssygt gode til at bygge habitater, at jeg synes, at det bliver meget federe, når vi gør det en gang imellem. Så lad os se, om vi kan finde noget, der er godt. Se, vi har lidt forskellige ting her, og flere af dem er låst. Og det er nok, fordi jeg ikke har låst op for de rigtige ting. Ja, det vil give mening, ikke? Jeg har sådan et her, som bare er sådan et firkantet habitat, som vi egentlig kunne modificere lidt, sådan, så det ikke er firkantet, hvilket kunne være ret cool. Men det er meget basic. Og så er der det her, som faktisk er et kæmpe habitat, og det er, så, det er ikke så firkantet. Det er faktisk ret ikke firkantet, hvis jeg skal sige det. Men jeg tror, at ikke firkantede habitater, det passer bedst til vores zoologiske have her. Og det her, det er faktisk kun en grotte, så den kunne vi jo bruge, hvis vi selv lavede et habitat. Men jeg vil ønske, at jeg kunne bruge en af de andre.
Især den her, ikke? Men den koster over 200.000. Jeg synes ikke rigtigt, vi skal bruge over 200.000 på et puma-habitat. Og det her, det ved jeg ikke lige, hvordan jeg låser op for, men jeg tror heller ikke, det er det fedeste. Det her kunne godt være ret cool. Vi har ikke låst op for det. Jeg downloadede lige to habitater mere. De er simpelthen også låst. Så måske vi skulle tage et af dem, der er i forvejen, og så modificere lidt sådan, så det passer mest til vores egen behov. Nå, hvor skal vi sætte den? Hvor skal gæsterne kunne gå hen? Tænker, det kunne være fedt at lave noget lige her. Men er det lidt svært med den form, habitatet er? Ved I hvad? Vi laver vores eget, så bruger vi den her lille grotte her, fordi den er super fed. Så bygger vi bare resten i samme stil. Så lad os gå ind og læse om pumaen her. Det er jo en stor kat. Eller det er ikke en kat, men den er ikke kat, det er familien. Den lever i skove, bjerge, græsletter, ørkner og krat i Canada, USA, Mexico og hele Sydamerika. Lige nu der er vi altså i Nordamerika. Det kaldes også en bjergløve. Hold det op, de kan blive store. De kan blive helt op til 2 meter lange. Ja. Okay, de skal have forholdsvis meget plads. De skal have 3. grad og minimum 3 meter højt. Det vil sige, at de kan altså hoppe næsten 3 meter. Hvis vi nu siger, at vi har 2 voksne, fordi jeg tror, det er sådan cirka, hvad vi må have. Vi må have op til 2. Op til 1 han og op til 1 hund. Gæsterne skal bestemt ikke bryde sig om at gå ind i habitatet. Det er en rigtig dårlig idé. Yes, jeg tror, vi ved det, vi skal vide. Lad os gå i gang med at bygge et habitat. Vi er simpelthen nødt til at have måske noget elektrisk hegn. Det har jeg aldrig prøvet at bruge før. Man kan også gøre sådan, så der ikke er strøm i, så har den kun modstandsdygtighed 1. Det skal den ikke. Men vi kunne også godt bare bruge sådan en stålnet. Det tror jeg, vi gør. Så risikerer vi heller ikke, at gæsterne får stødvæld. Se, nu har jeg en nogenlunde fin form, men jeg fik lige en idé. Kunne det ikke være fedt, hvis vi lavede et lille bjerg, der gik ind her, som hang sammen med det her bjerg? Fordi nu er vi jo snart derovre, ikke? Der, hvor vi gerne vil være. Det er med alle bjergene. Hvor vi bestemt ikke skal starte, fordi så løber vi tør for penge, og gæsterne bliver trætte og udmattet. Men det holder åbenbart deres gejst op, hvis de får lov til at se nogle dyr undervejs. Så hvad sker der, hvis vi... Ja, det kan vi godt. Vi kan godt lave et lille bjerg inde i hegnet der. Så laver vi bare lidt mere hegn bagefter, ikke? Så kunne vi lave sådan en stor... vi kan kalde det en bue, ligesom vi har lavet herovre. Den her, den er bare lidt større. Hold da op, det skal godt nok gå lidt stærkere, det her. Hvor en smule... Wow, det bliver så godt det her. Det bliver så godt. Vi skal lave en kæmpe bue. Er de vokset sammen nu? Ja, lidt. Sådan der. Det må godt ligne et rigtigt bjerg, så vi behøver ikke få det til at ligne sådan en kæmpe stor klump, vel? Det må godt gå lidt ud på siden. Sådan der. Åh, det kunne være fedt, hvis gæsterne kunne gå oven på den her og så kigge ud over her. Åh, det kunne være så cool. Vi er så nødt til at få lavet nogle plateauer deroppe. Okay, for det første, vi skal lige gøre sådan, så man kan gå igennem uden problemer. Store bue, ikke? Så laver vi en platform her. Det må godt se lidt kunstigt ud, det er fint. Det er det trods alt også. Så ingen is på koen der, eller hvad man siger. Det er nok nærmere ko på isen, men ja. Åh, det ser fedt ud. Det skal vi have lavet, det her. Vi skal få det til at fungere. Og så måske en lille mindre platform herover. Det bliver godt. Det bliver så godt, det her. Men nu er der ikke så meget plads til dem, som de kan bevæge sig på. Det var ikke så gennemtænkt. Så må vi udvide den lidt ned i den her ende, hvis der ikke er plads nok. Nå, lad os få malet det her terræn. Det skal nok blive godt. Simpelthen løgn. På grund af vedligeholdelse lukker franchise-serveren snart ned. Tid indtil vedligeholdelse begynder 28 minutter. Okay, så fortsætter vi lige senere. Men jeg har 28 minutter endnu. De minutter, de skal udnyttes. Se, vi skal have en sti herop, og jeg tænker ikke, den skal være lavet det samme som det her. Måske vi skal lave en sti ud af det her. Det er simpelthen så fint. Men jeg tror muligvis, vi skal gøre det her, hvor vi siger juster til gitter, fordi det bliver... Oh nej. Fravæl gitter. Vi skal lige... Okay, vi gør den lidt højere. Okay, måske starter vi herude.
og så prøver at lave en cirkel rundt. Så det er ikke helt nemt det her, vel? Ikke helt nemt. Det er faktisk lidt svært. Hold da op, der skal der laves en cirkel. Problemet er bare, at cirklen ikke ligger midt på. Det er faktisk ret irriterende. Kunne vi lige fikse den? Okay, cirklen er stadig ikke helt ud til kanten, men i det mindste så er den nogenlunde lige. Og den ligger nogenlunde i midten. Så jeg tror, vi beholder den sådan her. Så skal vi måske også have noget platform heroppe. Det kunne være noget madpakkested eller et eller andet. Måske er der noget habitat hernede, man kan kigge ned i. Det skal så ikke lige være en cirkel, tænker jeg. I hvert fald ikke en lige cirkel. Men vi kan godt lave sådan en der. Og hvad gør vi så med den her? Det vil ikke gøre noget. Vi kan gøre sådan her, og så skal vi bare lige lægge lidt sten og sådan noget ned i, sådan så... kan vi faktisk ikke gøre det lidt pænere? Hvis vi lige tager den her fra igen, hvor jeg ser igennem tunneller, kan vi så ikke... Så blev det lidt pænere. Men hernede, hvor der er noget hul under, det har jeg været nødt til, fordi ellers kunne man ikke sætte en sti der. Så kan vi jo bare putte nogle sten ind, sådan så det ligner, at de støtter stien. Og herfra, så skal vi så have lavet en lang sti ned. Hele vejen ned til stien. Okay, det er måske ikke lige mit stolteste stisystem nogensinde. Jeg har sådan en lille platform her, hvor man kan gå hen hernede fra, men vi skal måske fjerne den her, hvis vi skal gøre habitatet lidt større. Hvilket vi nok skal i virkeligheden. Hvis vi får bygget det til med nogle træer og sådan noget på et tidspunkt, så tror jeg da nok, det skal blive godt det hele. Så er vi tilbage efter en lang og meget træls nedlukning. Jeg synes, vi skal bare sætte vores pumaer ind i habitatet. Lad os gøre det. Og vi skal faktisk ikke købe en ny, fordi vi har nogle i forvejen. Og dem sætter vi da ind lige her. Så har vi fået vores pumaer ind. Og det smarte ved at gøre det med det samme, det er jo, at så kan vi se, om de kan flygte. Og vi kan se, hvad de gerne vil have af terræn derinde og så videre. Det er bare super smart. Vi har adopter habitatarter. Gør krav på belønninger, ja tak. Så lad os lige starte med at se, om de kan flygte. Det er lidt det vigtigste, ikke? Områdedyret kan bevæge... Oh my god. Det giver mening, at de kan flygte her, fordi bakken den går hen over hegnet. Så kan de jo bare vandre lige ud over. Men andre steder er der ikke. Den tænker jeg, vi fik, så vil vi lige... Vi vil gerne kunne se noget, ikke? Det vil vi gerne. Så siger vi udjævn til fundamentet. Gør den lidt mindre. Og så fortsætter vi den her hændelsen, så bakken den bliver simpelthen så stejl, at du ikke drømmer om det. Så burde de ikke kunne flygte. Kan vi lige få en opdateret vurdering? Okay. Der er stadig lidt. Jeg kan ikke lige se hvordan, men den er der. Sådan der. Det var bedre. Jeg justerede lige lidt på det, og så fattede den, så der kunne den altså ikke lige komme ud. De har faktisk også fået lidt ly herunder. Det er super smart, men vi havde jo en særlig plan for ly. Okay, for det første, pause, ikke os? Ellers så kommer der bare demonstranter, og det magter vi ikke i dag. Vi skal have gjort noget ved vores terræn. Vi skal have mere jord. Okay, det gør vi. Masser af jord. Eller ikke så meget, men det må gerne være lidt forskellige slags jord også. Og hvad vil vi gerne have mere af? De må også gerne få sne. De er glade, hvis der er en masse sne. Men der er jo sne i alle de andre habitater. Så skal vi ikke også bare sige, at det her det er et snehabitat? Problemet er bare, at de skal have lidt jord. Og de skal faktisk også have lidt græs. Så kan vi jo ikke rigtig få sne. Hvorfor er de sådan? Hvorfor skal de være på den måde? Det er jo ikke sådan, at der bare er sne det ene sted, og så er der bare græs det andet sted. Enten er der sne, eller også er der ikke sne. Men sådan er det ikke her. Der må vi have lidt af det hele, du. Jamen, så lad os bare sige, at det er sådan der. Og så lad os finde det her blueprint med den der mega flotte lille hytte. Som ikke er en hytte, men det er faktisk en hule, ikke? Denne her, den er simpelthen fed, men den fylder også bare det hele. Der er ikke meget plads tilbage, når vi er færdige her. Jeg tror, vi sætter den helt inde i hjørnet her. Og så kan vi lige justere lidt på træerne. Og buskene. Så er den kommet på plads. Og nu har de altså også hårdt ly nok. Det er super. Så er de ret glade. Nu skal de selvfølgelig have resten af habitatet. Der skal være noget sten og noget træer. Vi skal selvfølgelig også have vand til dem osv. Lad os lige sætte en dyrlæge til at researche i dem. Dyrlægeforskning. Jeg glemmer altid at gå ind og tjekke. Så nu har vi bare forsket en hel masse. Kan du ikke lige forske på pumaen i stedet for?
Der er også mekanikforskning. Den var vi også i gang med. Så de skal bare have sådan en stor foderbakke her. Jeg tænker, vi lægger den over ved indgangen, så dyrepasseren ikke skal gå så langt. Så skal vi have et vandrør. Det kan opfylde sig selv, så det stiller vi herinde. Så skal vi have noget underholdning. Der er krassetræer. Ja tak. Elsker sådan noget, der ser naturligt ud. Og ikke bare ligner sådan nogle... Ja, et græskar midt i det hele. Det er lidt mærkeligt, ikke? En gaffelbuk piñata. Hvad er det for noget? Den er smuk. Den er meget realistisk og naturlig. Overhovedet ikke. Rotationsfodermaskinen. Den skal vi prøve. Har de nok nummeren? Yes, de har 100 i forbedring. Jamen, så skal vi da bare have pyntet habitatet lidt op med noget træer og noget sten og så videre. Det bliver super godt. Try all right. I'm not even worried, but I can't hear the sounds you describe. Don't be ashamed. We can't always leave this place and go where no one knows our names. Pack your bags. We never needed their permission to believe in ourselves. So come with me. We could spend the weekend doing everything they said we'd never do. In their universe, we're just causing trouble, but nothing can hurt us in our bubble. For better or worse, in an uphill struggle, no regrets and windows down, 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 down. Let's escape the silence together. Just say the word. I don't know when we'll get there, but we're still young. In their universe, we're just causing trouble, but nothing can hurt us in our bubble. For better or worse, in an uphill struggle, så er jeg faktisk ved at være færdig med det her habitat. Men jeg kan se, at det er nu, vi er ved at få en elgebaby. Og det synes jeg måske har første prioritet. Så lad os da lige få en elgebaby. Så værsgo, Anna. Så er vi klar. Vi tilskuer. Du kommer bare med den, når det er. Så giver du den bare gas. Hvad er der galt med vores polarrev? Hvorfor kommer der demonstranter? Hallo, vi var lige ved at få en elgebaby. Ej, det kan tage 100 år. Vi er lige nødt til at tage os af vores polarræve. Hvad er der galt med jer? I er stress? Hvorfor er I pludselig så stresset? Det er bare et problem. Fordi det problem havde jeg også lige før med mine pumaer. Men så satte jeg noget envejsglas op, og det var det eneste, der virkede. Eller det eneste, der virkede, var faktisk at give dem en ekstra hule. Det kunne vi jo egentlig også. Men vi kan tage start med at tage dem her, hvor der står, at dyret må ikke forstyrres. Dem kan vi stille rundt omkring. Så ser vi lige, om det virker. Jeg tror, de har det lidt bedre nu. Jeg har lavet en lille hule, som de kan gå ned i. En meget lille en, og det går langsomt opad. Stop så! Gå så hjem! Vi har altså lige fået en elgebaby. Næh, prøv lige at se. Det er en lille pige. Nå. Hvad skal hun hedde? Hun skal vel hedde... hun kan jo ikke rigtig hedde Olaf eller noget andet fra Frost, fordi hvor mange piger er der lige med i Frost? Vi kalder hende for... Svensk ko. Det er det, hun kommer til at hedde. Svensk ko med gevir. Nå nej, pigerne har ikke gevir. Det går bedre med polarrevene nu. Det var godt. Men så kan vi kigge lidt nærmere på det her habitat og kigge lidt nærmere på vores pumaer. Jeg skal lige kigge lidt nærmere på dig, du. Hallo? Det er jo ikke der, du skal flygte, vel?
Okay, så det er lidt ligesom en stor tiger uden striber, egentlig. Hallo? Vi kiggede lige. Okay, den er ikke sjov at kigge på. Vi kigger på den her over i stedet for. Den fik lige sod en pølle ud af numsen, åbenbart. Wow, se nogle flotte dyr. Men nu skal vi selvfølgelig bruge en masse puma-navne, så hvis du har et forslag til, hvad de her to pumaer skal hedde, så skriv lige en kommentar. Farvel du. Der er en han og en hund. Øj, så sidder den bare deroppe i træet og sidder og lurer. Åh, vildt dyr alligevel. Og så har jeg sat det her dyresamtalepunkt heroppe, så jeg håber på, at folk de kommer herop, når det engang bliver november. Jeg ved ikke, måske vi kunne sætte det til sådan lidt om lidt mere snart. Måske hvis det var i september, at de så ville begynde at bevæge sig op heropad. Der kommer nogen. Men der er ret langt hen til indgangen her. Jeg kan godt se det. Men jeg har også sat sådan nogle udsigtspunkter heroppe, og det har jeg faktisk ikke brugt før. Men så ved folk, at det er ligesom her, at de skal gå hen og kigge. Og så skal man indstille fokus på genstand? Jeg ved ikke. Hvis du står her, så er det meningen, du skal kigge på... Det ved jeg ikke. Du vælger selv, hvad du vil kigge på. Jeg ved altså ikke, at man skal indstille et fokuspunkt. Det må du da selv lægge råd med. Ej, de vendt om dem her. De vil ikke derop. Der er kommet nogen herop til gengæld. Så det er fedt nok, ikke? Så går folk derop for at kigge på pumaen. Men jeg tænker lidt, om vi måske skal have noget mad og drikke herover, så kunne det være sådan ligesom sådan en pausepunkt, hvor man lige får noget energi, sådan så man kan gå op ad trapperne bagefter. Se, der er nogen på vej herhen, ikke? Et gammelt ægtepar. Så gamle er de heller ikke. Jeg er sådan lidt irriteret over, at der er rigtig mange af de her butiksblueprints, som jeg har downloadet, som der er låst for. Måske fordi vi ikke rigtig har låst op for den madbutik, der er inde i. Ej, nu skal Elsa også prøve chancen hos Svend. Hold da op. Håber da, hun får en baby en dag. Men måske vi så lige skulle gå ind og så begynde at forske i nogle madboder eller noget. Ja, yeah, Elsa forventer afkom. Sådan, det var også på tide. Vi har jo forsket i alle madbutikkerne. Hvad er der så galt? Der er noget, der er galt. Er det den nye verden, der mangler? Vi ved hvad, vi ansætter en mekaniker mere, ikke? Vi tager lige dig, og så sætter vi dig i gang med den nye verden. Og så ansætter vi simpelthen en ny mekaniker, der kan gå og reparere på habitaterne. Men vi skal da have nogle butikker. Måske skal det være main til dem, der er heroppe. Det var et toilet, det der. Der er sådan en lille butik her. Det er måske bare det, vi skal have. Der er også en stor en her. Det kunne også være ret fedt. Ja, vi tager nogle af dem, ikke? Det passer ind. Arktisk stor butik. Ja, tak. Der følger ikke lige butikker med, men det kommer der. Skal vi stille den op på platformen, eller skal vi stille den lidt udenfor? Jeg tror, vi skal have et mekanikcenter mere. Jeg tror, vi stiller den herinde. Sådan der, så skal vi bare finde ud af, hvilke butikker vi vil have. Vi vil gerne have en drikkevarebutik. Det kunne være en Gulpy Energy. Eller måske en milkshake. Skal vi have milkshake? Nej, de plejer ikke at ville have dem. Og vent, kan man overhovedet det her? Det tror jeg faktisk ikke. Jeg har jo slet ikke sætte den nogen steder her. Så det kan være, vi er nødt til at flytte den her. Ved I hvad, vi sætter den herude indtil videre. Hov, den der. Ja, vi er nødt til at sætte den ude foran, fordi ellers så kan de ikke bo i butikkerne. Og det vil bare være et enormt stort rod, og I magter det ikke. Så vi sætter dem måske herude eller sådan noget. Men så må de altså også godt komme op på de der stolper der, som de har. Det er fint nok. Så lange er stolperne heller ikke. Så vi sætter dig derind. Joho, og så skal vi have en, jeg tror bare, vi tager en chief beef, fordi det plejer at være det, gæsterne gerne vil have. Den sætter vi der. Vi kunne også godt sætte noget i midten, som vi lader, som om at man går ind ad en dør. Det kunne måske være en souvenirbutik. Ej, folk elsker Looney Blunes, gør de ikke det? Det tror jeg. Det ville måske give mere mening, hvis det var et toilet, sådan når der nu var en dør. Så derfor så tror jeg faktisk bare, vi fjerner det her. Og så... Vent, er der endnu en? Kan vi ikke ændre den der eller sådan noget? Den der trævæg der, den vil jeg gerne have lov til. Vi skal lige have lov til at bestemme lidt over den der trævæg. Ja, vi sletter trævæggen, ikke? Og så tager vi det her. Og så kopierer vi simpelthen hele det her stykke med de to der. Så siger vi, dem skal vi bede om. Og så gør vi sådan der. Bum, bum. Så har vi tre butikker herovre. Og vi har et sted, hvor folk kan sidde og nyde deres mad. Vi har til gengæld også en flyvende bygning, men ved I hvad? Det er der råd for.
Det virker som om folk de bare rigtig gerne vil have en ballon med op, når de skal op her. Men de når vist ikke rigtig sådan så meget derop. Hvad laver du her? Du er jo sådan en butiksansat. Du skal jo ikke noget herop. Jeg ved simpelthen ikke, hvad han laver her. Men jeg begynder også at tænke lidt på, måske vandrer han bare rundt her, fordi han tænker, der er alligevel så langt ned til personalerummet. Jeg når aldrig at komme derned, før min pause er slut. Og det kan jeg da give ham ret i. Så måske vi skulle til at lave et nyt sæt af personale faciliteter. Det ved jeg godt, det er altid bare dårligt til. Jeg får det bare aldrig gjort. Så måske er det bare nu, vi skal tage os sammen og gøre det. Måske lige herinde på den anden side. Det kunne da være super fint. Og nu har vi jo lidt flere penge, så nu kunne vi måske godt bruge vores blueprints og ikke bare tage selve kasserne. Fordi det er også lidt kedeligt. Vi skal lige have fjernet det her vand og så gjort den her flad, så vi kan bruge pladsen. Tada! Sådan. Vi skal da have en stor dyrepasserhytte. Så skal vi have en dyreklinik. Så skal vi have et forskningscenter. Og det var et lille forskningscenter. Måske skal vi have et stort. Vi behøver ikke et handelscenter. Vi skal have en karantæne. Lad os bare tage en lille karantæne. Den bruger vi ikke så tit. Vi har så sunde dyr, ikke? Så lad os tage et stort personalecenter. Det kan vi have sådan nærmest inde i midten af bygningen her, eller af byen. En lille personaleby. Og så var der et værksted. Det skal vi også have. Og det kan vi så have her. Men hvor blev værkstedet af? En gang er på den anden side. Sådan der. Så lad os se, om vi kan få vores stier til at passe ind. Jeg ved ikke helt, om den er lidt for tæt på stien her. Så må vi rykke det. Vi starter med en sti herinde. Så skal den gå derhen til. Men den må altså også godt gå lige ud. Så hvis vi lige gør det først. Så lad os få den til at gå derhen. Og hvor er indgangen til det her? Nå, det er ude på den anden side. Så fortsætter vi lige ud her. Der er en indgang til noget der. Vi fortsætter herude. Og den der, den må vi ikke glemme. Kan vi få connectet alle de her stier på en eller anden måde? Stop lige med det der. Den kan connecte dertil, og den der kan connecte dertil. Og den der, den kan connecte dertil. Og så kan vi simpelthen tage dem alle sammen. Og så skal vi bare herud til hovedstien. Så kan vi altså lave en ny arbejdszone. Og så kan vi kan kalde den for bjerget. Og så kan vi også sætte pumaen dertil, fordi det, jeg tror, det der er lidt tættere på. Eller det, måske det er sådan nogenlunde det samme. Måske hvis vi sætter personaleindgang herover. Ej, det gør vi nok ikke. Men i hvert fald. Butikkerne og sådan noget. Det må høre til den her arbejdszone, som vi sætter herover. Ved I hvad? Vores puma forventer faktisk afkom nu. Hvor fedt. Ej, jeg troede lige, den havde verdens længste hale, og så var det bare pøller. nej. Det er så ikke lige den her, der forventer afkom, fordi det er hende. Hvilket giver mening. Vent, hvad foregår der? Har de serveret mad på op ad stenen eller hvad? Hælder de det bare ud over? Det forstår jeg ikke. Nå, det er nok det, der kommer fra den her keglefodermaskine, som jeg godt nok ikke lige mindes at have placeret inde i bjerget, men det må jeg have gjort. Men faktisk, så vores polarrevunger, de er ved at blive voksne. Ikke lige den der, åbenbart. Der er nogle af dem, der er ved at blive voksne inden for meget kort tid. Ja, jeg ser, at det står der. Er ved at blive voksen. Men den er så ikke helt voksen endnu. Jeg tænker, det kommer på et tidspunkt, hvis vi sådan lige spoler. Så kommer det nok. Er det der, du skal stå og blive voksen? Nej, det var der, den skulle stå og lægge en lort og så smutte igen. Sådan så jeg ikke kan nå at følge med. Okay. Det tager noget tid for dem at blive voksne. Men nu kan jeg ikke lige huske, hvordan voksne og børn ser ud. Altså, du er heller ikke særlig stor, Jørgen Preben, selvom du har været voksen længe, vel? Okay, jeg kan godt se forskel. Så den der, den er lige blevet voksen. Cute. Vent. Vi skal lige gøre noget. Vi skal jo lige sørge for... Ej, prøv lige at se. De er lige ved at blive voksne her. Vi skal lige sørge for, at mor og baby og sådan noget ikke får babyer sammen. Prøv lige at se. Vi har fået sorte polarræv. Hvor cool. Det er jo det fedeste, det der. Men så skal vi sørge for, at moren fra det sidste kuld... Eller moren, som vi havde i forvejen, måske er på prævention. Nu skal vi lige være lidt taktiske, ikke? Vi har rigtig mange polarrev. Har vi for mange? Det er det første skridt. Ja, vi er alt for mange polarrev, så vi skal tage os og tage nogen fra. Og det kan måske være dem her, som ikke er guld. Pola og Titi og Eon. Sorry, men I bliver altså sorteret fra. Vi sender jer til handelscenteret.
Og så er vi 8, og det er fint. Det er et godt tal. Så kan vi kalde den her for Eon, og den her for Titi. Og den her, den kan hedde Potteplante. Yes, det skal hun hedde. Så hende her, fru Guldskrubbe, hun er alfa. Har hun god fertilitet og sådan noget? Lad os lige kigge på hende. Fordi hvis nogle af hendes børn er bedre, så kunne det godt være, at vi skulle udskifte. Der er 67 der. Potteplante har 83. Hun virker umiddelbart til at være bedre. Titi har også 83. Men Titi har faktisk lidt nogle andre bedre tal også. Og hvad med Eon? Eon er ikke så god. Jeg tror, at Titi hun skal være vores nye avlstyr. Så fru Guldskrubbe, du kommer på prævention. Åh nej, vent. De andre kan jo ikke parre sig. Hvis hun er alfahund, så er det kun alfaen, der må gøre noget. Jamen, så tror jeg faktisk, vi sælger fru Guldskrubbe. Og så skal vi også ud med Jørgen Preben. Jørgen Preben, du kommer også i handelscenteret. Og så muligvis skal vi have købt os en ny han. Fordi resten, de er jo søstre og brødre og sådan noget, ikke? Det må de være. Jeg kan faktisk ikke helt huske det. Hvad for en er du? Ja, du er barn af fru Guldskrubbe og Jørgen Preben. Jamen, så kommer du også på handelscent. Eller det behøver han jo ikke, men han kan komme på prævention. Hvorfor skal vi overhovedet beholde ham? Vi sender ham til handelscenteret. Vi køber en ny polarrev, og det skal være en han. Prøv lige at se ham her, ikke? Herre gode stats. Lidt dyr, men herre gode stats. Okay, jeg kan se, at vi skal være hurtige, hvis vi skal have ham. Han bliver købt. Han er adopteret. Han bliver sendt hertil. Så laver vi nogle gode babyer på dem, ikke? Han kan selv bestemme, hvem han vil lave babyer med. Det er fint nok. Vi er fleksible der. Og så kan vi tage æren og... Ja, vi venter lige til resten faktisk også er blevet transporteret dertil. Og så sætter vi dem på handelscenteret og håber på, at de bliver solgt. Dem, som vi ikke vil have. Okay, lad os se her. Der er sådan nogle gode nogen, ikke? Vi sætter den bare til den handelspris, han foreslår. Fordi jeg har ikke rigtig hjerne til andet. Jeg har ikke taktik til det. Jeg ved det ikke. Fru Guldskrubbe. Åh, hun er ikke så meget med værd, men det er fordi, hun er lidt gammel. Så har vi Jørgen Preben. 206. Ja, hvorfor ikke? Eren koster kun 90. Så er der Titi, hun koster kun 87. Og Pola koster kun 91. Ja, det var ikke lige de bedste polarrev, vel? Og så lad os så håbe, vi får lavet nogle bedre babyer ud fra de nye. Men så synes jeg altså også, at vi er kommet godt rundt omkring i dag. Vi har fået vores nye puma-habitat, og så har vi fået lavet et bjerg med nogle udsigtsposter. Vi har fået lavet et madpakkeområde, som dog godt kunne være lidt pænere. Jeg ved ikke, det virker... Jo, der er nogen, der sidder og spiser her, men der kommer ikke rigtig nogen at gøre rent. Den kunne vi fikse. Vi sætter lige en ny Jan. Vi kalder ham Jan. Ellers så gælder det ikke. Og ved I hvad? Så har vi altså også fået et nyt personaleområde. Det er super fint. Jeg glæder mig til at se, hvordan det kommer til at gå med vores franchise zoo her i fremtiden. Hvis du godt kunne tænke dig at se mere Planet Zoo, så er det altså bare så vigtigt, at du husker at smide videoen et like, og at du skriver det som en kommentar. Og så vil du ellers have en mega dejlig dag, og så ses vi forhåbentlig i min næste video. Hej!